Hej YouTube! Nu er vi inde på en server. En god server. Ja, vi skal dokumentere om, hvad var det nu vi skrev? Vi skrev, at vi kunne dokumentere om Robot Massacre. Robot Massacren. Vi har... Der er PvP-arena. Ja. Og vi skriver IP'en i beskrivelsen. Tidspunkt, og det gider vi ikke til. Ja, viser lige. Ej, alle de vil bare filme. Ja, det er mærkeligt. Ja. De vil godt lide PvP, så kan man ikke spille efter. Ja, jeg lægger. Det kan man godt se. Ja. Han kommer og siger. Ha, kigget Anders igen. Ja, Ante han. Ja. Hvis han nu ser den her YouTube-video, så ved han, at sagde det der. Det er sgu ikke. Vi vil gå til spawn igen. Fint nok, så ja. Vi går i spawn igen. Gå i Kina-by. Ja, okay, vi skal lige fortælle. Okay, vi går i Kina-by. Ja, okay, Kina-byen. Og hvem så kommer der? Først det er Andersen skal gøre games, du sidder games. Det vi gør lige ved Kina-byen, og den er åbenbart åben, det kan vi bare lade være. Men hvordan skal vi komme derind? Wow. Der er åben lige på oven. Okay, mit det er for scheiß. Så tager jeg igen efter den her. Jeg går lige i spawn. Yay, sådan. Han så til os, der vi kan. Hej. Okay, YouTube er lidt svært. Så. Vi har for ondt. Okay, jeg går så lige hurtigt ud af en. Ja, jeg lægger. Så blev Anders kigget. Åh, Markus, Magic PvP herinde. Eller, ja, okay, men nu filmer vi på den her server. Gider. Men I kan også se, vi kan også have videoen på pausen, så kan I se det her. Og så, yes, for fedt, så er vi inde igen. Og det er en slik slutvand her i vores blad. Okay, men IP'en kommer så til at stå i Skype, og det er en rigtig fed server, så I er velkommen. Lad mig tage den.